Velkommen til Ego Wars. Det her er det nyeste skud på stammen i en serie af futuristiske spil, som repræsenterer Ego Attachment. Her gælder det om på den mest bestialske måde at tilkæmpe sig gulerødder ved at stjæle dem fra andre medspillere. Her skal du bruge alle kneb og de sejeste våben. Du får mulighed for at finde kister med gulerødder, så du kan få en følelse af pis i bukserne. Det varmer så dejligt, yeah! Nu gælder det bare om at skyde dine modstandere på den mest bestialske måde. Pløk ham, massakrere ham, torturere ham. Det her det er 100% ego-projektionsspil. Det her det er en flamethrower, og her kan du se, hvordan han lyder. Han ryger direkte tilbage til Total Attachment, og sejren er ingens.